Hej Andreas, og velkommen til FC Fredericia. Nu har du været her et stykke tid, du er også med på træningslejen. Hvad er dit indtryk af klubben indtil videre? Der er mange fantastiske mennesker. Jeg har blevet taget veldig godt imod, og jeg vidste lidt om det, efter jeg havde en snak med Brent. Men alligevel så blev jeg positivt overrasket. Og hvorfor faldt valget lige på FC Fredericia? Jeg kan godt lide Danmark. Jeg har spilt mod Fredericia tidligere i en træningskamp. Jeg synes det var gode, og det ligger godt an i serien og også i cup, så det er mye at spille for. Og jeg kan forstå på vores holdleder, at du ikke vil have nummer 5, men vil have nummer 23 i stedet for. Er der nogen speciel forklaring til det? Jeg har spilt med 23 tidligere. Jeg har også spilt med 5. 5 er ingen godt tal. Okay. Og dine forventninger her til foråret for FC Fredericia, hvad er det? Altså, hvad forventer du for dig selv, og hvad forventer du for holdet? Jeg forventer, at vi gør vores bedste for at få så god placering som overhovedet muligt. Som sagt, vi ligger godt an. Spillerne har gjort det godt på det cup og serien før jeg kom, så av meg selv så forventer jeg også å gjøre mitt beste. Og det skal man nok komme langt med. Og når sneen så er forsvundet ud fra banen her ved siden af os, glæder du så til at træde ud på græstæppet? Ja, virkelig. Jeg har også hørt, at det er en virkelig god græsbane her. Tak. Tak for at du kom ind i varmen.